Vi sidder her ved et veldækket bord, så man skulle næsten tro, det var Godmorgen Danmark. Det er det ikke, for det er e-magasinet, der er til Messecenter i Herning, fordi der er jo et kæmpe stævne i gang. Og så sidder vi her med Thomas Rørvang. Og Thomas, du, vi kender dig jo alle sammen som en sindssygt dygtig pladsrytter. Du har været på landsholdet, og du har været lige med, og du har gjort det sindssygt godt. Men nu er det jo pludselig til at blande dig i sporten igen, og du skulle have været her med din næste børnbog, men det er du så ikke. Nej, vi tager lige og venter til næste stævne. Så kommer vi stærkt og prøver at kræfte med sportsklasserne igen. Og hvordan kan det være, når vi nu er så smart og gode til at ride plads, at du pludselig vil til at ride sport igen? For at udfordre mig selv lidt. Vi redde et arbejdsstævne, hvor jeg blev sat op på nakken af den til et champagnetøl. Og du ved, så er det sådan nok altså, gift ved første blik, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald det er jo charme ved at prøve noget andet end en vedløbssport igen, ikke? Og hvor gammel er hesten? Han er 16 og fylder 17 nu her, så det er jo en ældre herre. Men min passhest, han fylder 20, så man kan sige, det er jo i sin bedste alder. Og det er jo bare heste. Vi ser det jo tit på banerne, de kan jo holde i mange år. Nykvi, der er 24 og flere heste, der kan bare fortsætte. Og med 28 år er du også i din bedste alder. Men jeg skal lige høre, når man nu lige var kastet op på sin hest, kan man så bare lige sige, den vil jeg gerne købe, og så få den, eller hvordan fik du fingre i den? Jamen, man prøver ikke bare fingrene i sådan en, men det er jo et tæt samarbejde med nogle gode venner og en snak med sin træner og finde en løsning på, om det kan lade sig gøre eller ej. Og så skal der være et match mellem hest og rytter, og det er jo vigtigt. Og det er der, kan jeg forstå. Når du nu skrev i sportsklasse, var der nogle klasser, satser du så på? Jamen, jeg satser 100% på T1'en, som jo er dens klart bedste disciplin, og det er også det, vi kun kommer til at ride i lang tid, så ser vi, om den kan gå fire gange. Det har den aldrig gjort, så vidt jeg ved, men lad os se, hvad der sker. Spændende. Og hvad med det der pas? Har du lagt det fuldstændig på hylden så? Passen er ikke lagt på hylden. Togo er i træning. Han står godt nok hjemme ved min mor, som rider rundt på ham lige nu. Men han kommer med i løbet af sæsonen. Og så bare lige ganske kort, for du er sådan en meget driftig ung lærer. Du har jo gang i mange ting. Du laver også nogle møbler. Det er korrekt, ja. Jeg driver en forretning ved siden af, som er det, jeg lever af, og har hesten som hobby. Så støtter vi så også lidt elitesporten ved siden af, for vi er jo selv vært, og det vil vi jo gerne fremme, så vi får flere rytter ind i sporten. Det er jo meget, meget skønt at høre. Nu sidder vi jo faktisk ved Avevas stand, og det er der også en grund til, at vi gør, fordi du bruger deres fødder. Og hvorfor er det vildt, at du har haft det der? Det har jeg, fordi at jeg vil rigtig gerne, om det er har de mulighederne for at hjælpe dig på alle måder. Og der kan vi bare se hurtigt, at hesten den for det første står rigtig flot i pelsen, og den har den overskudsenergi, vi har behov for. Specielt på sådan en som Togur, som er en vedløbshest, der er meget on-off. Jamen der er det vigtigt, at han har overskudsenergien og kan bruge det korrekt, når han løber vedløb. Og hvornår kommer vi så til at se dig ride stævne? Planen nu er, at vi er meldt til arbejdsstævne, vi er meldt til forhåbentligvis til Kronthof, som kommer her senere på året, og smider DM, og så tager vi også et stævne over på Sjælland, som er udsættelsestævne Kjarne. Og når du nu ser vist, så tænker jeg, at det også inkluderer din kæreste, for det er jo faktisk hendes hest, der er det i baggrunden. Det er korrekt, ja. Hun skal med rundt til de samme stævner. Hun rider bare for Norge i stedet for. Men det er jo de samme stævner, vi tager til, der er lidt længere til Norge, er, og så tager vi også rundt her i Danmark og Tyskland. Vi glæder os så meget til at følge jer, og tak fordi du var med.